Hej. Mange af jer har sikkert stået en stjerneklar nat og kigget op på himlen. Og hov, det var et stjerneskud. Men hvad er et stjerneskud egentlig? Hvorfor kan det komme i sværme? Og hvad er en ildkugle? Det vil jeg fortælle jer lidt om i dag. Et normalt stjerneskud, det vi også kalder en meteor, opstår, når et lille objekt på størrelse med et sandkorn kan ramme ind i jordens atmosfære. Det kommer med en så stor hastighed på flere tusind kilometer i timen. Når det rammer ind i atmosfæren, vil gnidningsmodstanden få den til at varme op, og dermed begynder den at brænde, og det vi så ser er et lille objekt på størrelse med et sandkorn, der brænder op i atmosfæren. Det er det, der danner et stjerneskud. Hvis den sten, der rammer ind i jordens atmosfære, er stor nok, så er det det, vi kalder en ildkugle. Den usædvanligt store ildkugle, I ser her, stammer fra en meteor på ca. 10.000 tons og 17 meter i diameter, som blev set over Rusland i 2013. Meteoren eksploderede over byen Chelyabinsk med en energi svarende til en stor atombombe. Hvis en meteor ikke brænder op på vejen igennem atmosfæren, men kan fortsætte helt ned til jordens overflade, så får vi det, vi kalder en meteorit eller en meteorsten. Jeg har taget to afstøbninger af en meteorsten, som engang har været én meteor, men da den passerede ind igennem jordens atmosfære, brød den op i flere stykker og landede ned her i Aarhus i 1951. Det er det, vi kalder Aarhus-meteoritten. Her har jeg to eksempler på nogle ægte meteorsten, som er faldet ned her på jorden. Den ene her er en jernmeteorit. Den anden del, det vi kalder en stenmeteorit, den stammer fra asteroidebæltet ude mellem Mars og Jupiter og har aldrig været en del af en planet. Den er ca. 4,5 milliarder år gammel. Jernmeteoritter som denne her er dannet i kernen af småplaneter i det tidlige solsystem. Den her den faldt ned i det nordlige Norge for ca. 1 million år siden. Stenmeteoritter er de mest almindelige meteoritter. Over 80% af de meteoritter, der falder ned på jorden, er stenmeteoritter. Flere gange om året vil I i nyhederne kunne høre, at de siger, at i aften vil I kunne se rigtig mange stjerneskud. Det er det, vi kalder en meteorsværm. En meteorsværm stammer fra, at en komet, som er i kredsløb om solen, har passeret jordens bane på sin vej fra de ydre dele af solsystemet. Kometen efterlader et spor af småsten og støv, som er det, der skaber stjerneskuddene. Og I ved alle sammen, at den måde, man kan kende en komet på, det er ved, at den har en stor, fin hale. Den her hale af støv og gas, det er så det, der ligger som et spor tilbage, som jorden kan passere ind igennem. Grunden til, at vi har de her meteorsværme igen og igen hvert år, er, at jorden jo passerer rundt om solen. Ud fra hvor kometen krydser jordens bane, så vil småstenene og støvkorn, som er efterladt af kometen, passerer ind i jordens atmosfære med forskellige vinkler. Og det vil så få de her stjerneskud, som vi ser på himlen, se ud som om, at de opstår et bestemt sted. Og det er det, vi kalder, hvor oprinder de fra. En af de meget kendte meteorsværme er den, vi kalder Geminiderne, hvor Gemini eller Gemini betyder tvillingerne på latin. Så I kan nok regne ud, at det må være fra stjernebilledet tvillingerne, at de her meteorsværme ser ud til at oprinde fra. Det var lidt om meteorer. Tak fordi I så med.